Den første del af optagelsesprøven, du skal igennem, er opvarmningen. Opvarmningen tester dig på 3 ting. Din koordination, din kondition og din balance. Vi vil præsentere dig for en række gymnastiske øvelser, som vil forberede dig til opvarmningen. Vi vil ikke vise dig alle de øvelser, som du kan komme ud for til opvarmningen, men de øvelser, vi viser dig, vil give dig en god basis for at kunne komme igennem opvarmningen. En ganske almindelig CrossFit-øvelse, som du også kommer ud for, det er walking lunges, hvor du tager et stort skridt frem, dykker ned, så dit bagerste knæ rører gulvet, sørger for, at dit knæ det ikke kommer ud over din tær, kommer op og stå igen, og sørg for, at du holder dine hænder frit ud til siden, så du ikke støtter dem af på benene. En anden god opvarmningsøvelse, som vi også bruger meget til CrossFit, det er Spiderman crawl og bear crawl. Jeg viser dig lige de 2 øvelser. Spiderman, der holder du dig så tæt langs jorden som overhovedet muligt. Og trækker dit knæ op til albuen. Som sådan der. Bear crawl, den foregår med strakte ben og hænderne på jorden. Sådan.